Yes, godmorgen. Min sidste video, danske lytters video, er lige blevet uploadet. Men jeg er klar til at sove, men nu ringer Viggo ringer om 3 minutter, så kan ikke rigtig, kan ikke rigtig svare sig der. Jeg kan stadigvæk tåre og optage på video. Så jeg kom godt igennem nytår og nytårsnat. Lad os tænde noget lys. Lad os åbne de der præsenter, hvor min dåse, min kameradåse, står der. Må jeg lige stille den her på hjørnet her. Kan være gør som et plejegør. Kan så bare sove der. Så lidt lys ind og luft. Det er så bare det samme jeg plejer at gøre. Lidt bortset fra at jeg så bare ikke slet sover nat. Så, men altså det er så min daglige video, den der, hvor jeg er på dag par 50, min dag er vigtigt. Men der er det, der er vigtigt, fordi jeg skal betale det så morgen, jeg betaler det så 2023 nu. Og godt nytår selvfølgelig, jeg håber I kom godt igennem nytår, kom godt igennem natten. Jeg har hygget mig med min togsimulator. Jeg har lavet ekstremt mange videoer nu. Net. Jeg er også træt. Jeg sidder klikket 5.000 gange. Men det er simpelthen søndag. Nu hen lige. Jeg synes, jeg skal slukke væk. Jeg gider ikke at høre på det væk og ringe. Det ringer lige om et minut. Jeg slukker. Jeg gider ikke at høre på det der. Så. Så, men jeg har jo stadig 7.000, jeg fik jo samlet ca. 7.000 i slutningen af oktober. Jeg fik næsten 4.000 YouTube-penge og 3.100 varmepenge, dem har jeg stadigvæk lige knap og nap. Jeg har taget 1.000 kroner og mere end 1.000 for min opsparing. Jeg har brugt 1.000 på det der åndssvagt train simulator. Købt 5 pakker med amerikanske lokomotiver i dag for næsten 30 euro, det er altså 250 kroner. Og der er ikke et eneste nyt lokomotiv der, hvor jeg kører. Men det er nok på de der missioner, man vælger. Så det fik jeg ikke noget ud af. Men i morgen tidlig, når jeg engang vågner, så skulle min regning, og så går jeg lige på min netbank. Så er regningen betalt. Det skal så se bare igennem januar her. Masser af dage. Det er så nok det er dag 750. John venter på bedre tider. YouTube-penge kommer den 25. skal veje mig igen, for jeg skulle gerne tabe mig på 100 gram. Altså selvom jeg har tabt mig snart 40 kilo, jeg har et kæmpe bildæk. Jeg har et kæmpe bildæk. Hele min hånd kan være inde under min mave her. Jeg har sådan hele 10 kilo bolledej rundt, men det er blevet mindre, men jeg skal ikke gå, jeg skal tage mig endnu mere. Så prøver at, så ikke noget slik og chips hele januar, så prøver at holde bare spis normalt, spis et par skiver rugbrød, boller og varm mad på anden tredje dag. Og gerne gå en tur, det har så gjort 5 måneder, så form. Jeg håber at krydser fingre på, at de YouTube-penge kommer, for jeg har minus 300 kroner i januar. Så at de der sidste penge, jeg har, de der 7.000, jeg har gemt, dem gemmer jeg selvfølgelig også i januar. Selvom jeg har selvfølgelig meget lyst til at købe en gamer-computer, men må det være med at gøre det lige nu. Hvis jeg endelig skulle gøre det, jamen, så skulle det være i april måned. Jeg skal også lige betale
kæmpe elregning i februar. Så skulle jeg endelig gøre det, jamen, så skulle det være, når jeg har betalt maj måned. Når jeg har 3.000 kroner mere næste måned, så skulle jeg så gøre det tidligst til maj. Hvis jeg bruger alle mine penge på en billig gamercomputer på Elgiganten, skal det være maj måned, når jeg betaler det hele. Jeg synes bare ikke, jeg skulle gøre, fordi det er så meget rart lige at have 10.000 på sin bankkonto, så det har jeg ikke nu. Men det kunne jeg have snart til sommer, kunne have penge til et måneds regninger. Så jeg vil lige forsøge, bare lige lave kort, jeg forsøger at ikke falde i søvn. Så jeg vil lige tjekke, om varmen er kommet af. Lige tage et glas saft med. Jeg skal nok lige have min flis, den store der på igen. Så men nu klokken så 8:30 nu, kan jeg så ikke betale, så gå i seng, ja. Så, men jeg må i hvert fald vente til 24 timer, så 20 timer, 22 timer, min regning er betalt. Så må jeg se, om jeg kan holde mig vågen til 11:12 i aften, jo, så. Men jeg kan ikke ligge og køre den der train simulator der 20 timer, så vil jeg have 100 videoer. Jeg har heller ikke flere. Alle hukommelseskortene er fulde. Jeg kan selvfølgelig tømme mine emner. Jeg overgår ikke mere nu. Jeg sad de sidste 20 timer og trækker og klikket 5.000 gange. Så jeg må sige, jeg har kørt det optaget nok video. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave nu, så jeg skal lige undgå at falde i søvn, så sluk for varmen her. Jeg kan starte med at lufte ud. Lufte ud en times tid. Så. Men det er vigtigt, at jeg kommer frem til i morgen. Jeg vil slukke min video. Min sidste nytårsvideo. Jeg er ofte. Jeg vil stille kameraet her. Den er ofte. Klokken 8 morgen. Lad os sige, det er så min sidste nytårsvideo, og så det er min normale video, lad os lukke min. Så kommer der ikke mere nytårsvideo. Så. Men det vil blive lyst. Det vil blive lyst, og jeg vil forsøge at holde mig vågen.